se, om det hele det virker. Billedet må godt lige tilkende. Ej, der er lige et minut endnu. Lige se, så den lige lidt ned. Hej Maria. Og hej Sanne. Og hej Anita. Lige ved at se, om jeg kan få det til at passe. Og billede og lyd er fint. I må gerne lige sende OK. Og hej Annette. Så nu bliver det simpelthen sådan her. Det er godt. Tak Maria. Og hej Ditte og tak. Jeg har lavet Marias kort i en A6 udgave. Der var en forespørgsel på det, så tænkte jeg, ja, det kan jeg da sagtens. Hej mor og Inge og Lone. Og så fik jeg lavet den her. Så den tænker jeg, at vi skal gå i gang med. Jeg håber, I vil lege med. Det er faktisk det er lidt sjovt at sidde og lave den. Altså, den er tyk, men den kan være i en A6. Og det bestemmer man jo selvfølgelig selv. Nu har jeg gjort sådan, at der kan være et tag hernede uden problemer. Så jeg tænker, at vi stille og roligt går i gang. Tak Maria, og hej Marianne. Så nu lægger den her til side. Jeg havde tænkt mig, at det skulle være den her. Men jeg kunne altså ikke lige finde noget pynt. Hvor jeg tænkte, nå. Så tænkte jeg, så går vi herned. Så fandt jeg et ark med kafferingen og bønner på bagsiden. Så tænkte jeg, den tager vi. Den er nemlig rigtig fed. Så den tager vi og bruger. Så, men jeg lægger lige det her over til siden, så jeg kan få min skæremaskine ind. Så vi kan få skåret det, vi skal bruge. Og den er her. Jeg har godt nok lavet den i centimeter. Men jeg har planlagt eller jeg planlægger i hovedet, om jeg skal lave en live med inch. Til dem, der har brug for hjælp til det. Så det første, vi gør, det er, at vi skal have bagsiden her. Vi skal have den her, og den går herhen over. Skal jeg lige ind under her. Den går simpelthen ind under her. Så den tager vi. Og jeg tager højden den her vej. Så jeg tager højden på mit kort er 14,8, som er en halv A5. Og den laver jeg simpelthen først. Så skal jeg bruge... Skal jeg lige se, om det er den her? Ja. Jeg har godt nok lige skrevet noget her, men det her det er så det fold, vi skal lave. Så ved du hvad, vi tager den i stedet for. Den her, den skal jeg have lavet til det panel, der sidder her. Og det er sådan set, ja, det er hele stykket, for den hedder 14,8 gange 21 cm. Og i det, den er 21, så skårer jeg ved 10,5. Så skal
skal jeg lige huske, det er den sorte, jeg skal bruge. Og så 10,5 divideret med 2. Det er 5,25. Jeg har simpelthen sagt 5,2 fra den ene side. Bum. Og så vender jeg 180 og tager 5,2 fra den anden side. For alle de der små decimaler der, de er simpelthen ikke til at ramme ordentligt. Så har vi den her. Og den går så ned, op og ned. Så har vi allerede den her. Og så tager jeg, kan jeg se, at jeg tager det stykke, jeg snakkede om før. Og den her, den er jo 14,8. Fordi det er jo resten af den, jeg skar den der af. Så den skal være 14,8 gange 12 cm. Og der skal jeg så skære af. Og så kan vi lige så godt skåre den først, fordi mens den ligger sådan her, så skal vi trække den hen på 10,5. Og der skal vi så skåre den henne. Sådan. Og den folder vi så. Så har vi også den. Den skal så sidde her. Sådan. Ja, det er altså ikke nemt, når der ikke er lim på, men det kommer til at sidde sådan. Så skal vi have et karton mere. For den skal være 15 gange 12. Og der tager jeg 12 først. 12 først. Der og 15. Sådan der. Og I skal lige sige til, hvis det går for hurtigt, ikke? Nå, jeg kan se. Og når du kan godt lide det centimeter. Jeg kan nu altså bedst lide at arbejde i inch. Fordi det er som om den bliver... Det er anderledes. Og jo, jeg skal nok lave det kursus. Lave en vejledning. Det var 12 den ene vej og 15 den anden. Og så skal vi have en score på 7,5. Den er der. Så. Og den skal så bare foldes, fordi det var midt i, vi gjorde det. Så lægger vi også den til side. Så skal vi have det sidste. Og jeg tror faktisk, at den... jo. Den er faktisk 7 gange... Det skal være 7,5 gange 12. Så nu tager 12 her først. Og så 7 den anden vej. 7,5, undskyld. 7,5. Og endelig husk den halve. Så. Og det bliver så den, hvor tagget det kommer ned her bagved. Det var det. Så har jeg gjort det, at på den her har jeg sat noget brun papir på. For at give det noget spændende at se på. Noget lidt interesse, og så synes jeg faktisk, det er rigtig fint. Fordi så kommer farverne lidt bedre frem i det her. Så jeg tror, vi prøver igen. Og der har jeg også taget kabusen med. Og den er lige her. Og jeg har bare taget A4. Jeg har 2 A4, men man kan sagtens nøjes med et 30,5 gange 30,5. Og skal vi se, så skal jeg over på det andet stykke papir. Mine noter ser sådan her ud. Jeg skal nok skrive det rent og lægge det op. Så det er sådan lidt, ja. Men vi starter med den her. Og i den skal jo være lidt mindre end vores, selve vores kortbase er. Den første jeg laver, det er 14,4. Og det er til den store baggrund, så vidt jeg lige kan se. Ja, den store baggrund, 14,4.
Og den skal være 10,1. Det er fordi, jeg trækker 4 mm fra det stykke her. Skal jeg lige tage den og vise det. Fra det her. Der hvor den der er bukket. Og så herover. Der trækker jeg 4 mm fra. Jeg så en gjorde det på noget. Og har faktisk gjort det selv lige siden. For jeg synes faktisk, det bliver rigtig, rigtig flot. Når der er 2 mm hele vejen rundt. Så den var 14,4. Fordi vores, den her den er jo 14,8. Så tager vi 4 fra, 14,4. Og 10,1 bred. Sådan. Og så kan man så se, at der er lige de der par millimeter hele vejen udenom. Og så skal jeg skifte kniv, kan jeg se, men det ændrer vi bagefter. Der retter vi til. Så det var den ene. Så har vi de der lange paneler. Dem skal vi bruge 4 af. Og den skal også være 14,4. Og så skal den være 4,8. 4,8. Der. Det var den ene. 4,8. Der. Så får vi den bitte stump, den lægger vi bare til side. Og så tager vi lige 14,4. Sådan. Og 4,8. 2 gange mere. Så har vi 3 paneler. 4,8 igen. Så har vi der 4 paneler. Så skal vi have 3, der hedder 7,1 gange 11,6. Og jeg tænker, jeg tager min første her. Den skærer jeg ned til 11,6. Sådan. Og så sagde jeg 7,1. Der var 7, og der var 1. Sådan. Og 1, dem skal vi lave 2 mere i. Så der tager jeg et stykke mere, fordi det her, de er jo for små. Og den skulle være 11,6 høj. 11,6. Så. Og 7,1 bred. Og dem skal vi bruge 3 af i alt. Så har vi 3, der er 7,1 gange 11,6. Vi har 4, der er 4,8 gange 14,4. Og vi har 1, der er 10,1 gange 14,4. Det var de stykker, vi skulle bruge af dem her. Og jeg kan lige så godt, altså nu har jeg den her fremme, så jeg fortsætter altså på mit mønsterpapir her. Og der skal jeg lige den her af først, så jeg bedre kan komme til. Så. Og jeg ved ikke om, det er så et 3 scoops ark, men jeg ved faktisk ikke, om de stadigvæk har det. Men jeg er lidt vild med det. Jeg synes simpelthen, det er så flot. Og der starter jeg simpelthen med at lave en, der hedder 13,9. Og det, altså har man noget mønster, så skal man, det her det er så den øverste, jeg har skåret af hernede. Hernede. Jeg kan ikke, jo, nu kan I se det. Dernede. Og der, hvis det er sådan, så vender man den lige 90 grader. Fordi så står den nemlig rigtig ved, at vi tager 13,9. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have 14. Vi skal have 14, fordi at vi tager kun 4 fra. Og den anden her, den var 14,4. Så vi tager 14 her. Skal jeg igennem? Nå. Så fik jeg lige lagt den lidt forkert, min skæremaskine her. Så tager jeg lige en sats og klipper. Bum. Så.
Det var den her, der var 14. Så skal vi have en, der er 9,7. 9,7 der. Og det er så til den store bag til, der skal lægges ovenpå denne her. Og så skal vi have 4, der er 4,4. Det er der. Til de der lange paneler. 4,4. Og hvad var det, du ikke fik fat i, Maria? Og hej Mette. Undskyld, jeg har ikke set, hvad det var, du ikke fik fat i. Fortsætter lige her, så håber du lige skriver, Maria, så jeg kan se, hvad det var. Så har vi den før, den du laver nu. Den her, den er 14 den her vej. Og 9,7 den her vej. Og så passer det med, at jeg har taget 2 mm. Spoler lige tilbage. 2 mm af hele vejen rundt. Så den passer. Det var så lidt, Maria. Dem her, de er så også 13. Nej, det passer ikke. De er 14 høje. Og så er de 4,4 brede. Og dem skal vi også have 4 af. Og det her, det ligger vi lige til side. Det var til den lange panel, der skal foldes. Så har vi stadigvæk det her. Og så skal jeg lige se 7, det er 14. Ja, for at få mest tilbage, så tror jeg faktisk, fordi den her, den skal hedde 11,2 gange 6,7. Og altså, hvis man har et, der er orienteret, så ligger den på siden nu. Nu har den her ikke rigtig noget, så jeg skal passe på, så jeg kan sådan set vende den, som jeg vil. Så jeg vender den sådan her, for at få mest muligt tilbage. Og så siger jeg 11,2. 11,2. Og så vender jeg den. Og 6,7. Der. Og dem skal vi have 3 af. Jeg kan så kun få 2 af den her. 6, 7. 1, 2. Og så lægger jeg den her ind igen. Og siger 6, 7 her på den her. 6, 7 den vej. Og 11, 2. Og nu mit der er jo ikke retningsbestemt. Godmorgen Solbritter, tillykke med fødselsdagen. Og her kommer det kort, du har efterspurgt. Jeg har den lige her, så du lige kan se. Den er her. Så den er vi gået i gang med. Jeg skal nok lægge opskriften op bagefter. Måske først i eftermiddag, for jeg skal på arbejde her bagefter. Der var 3, der hed 6,7 gange 11,2. Og så har vi så en masse skrab til siden, men nu lægger jeg lige min skæremaskine væk. Det er lige det i første omgang, og jeg lægger alle de her rester, fordi sæt nu, jeg skulle bruge noget, den lægger jeg også væk. Og så tager jeg alle mine stykker her. Alle mine stykker. Bum, bum. De var her. Og så kan jeg se på nogle af dem. Ikke på dem her, dem skal jeg ikke. Men dem her, der skal jeg lige... Der skal jeg lige ind og klippe sådan her. Det giver godt nok noget masse af fnuller, men det er der altså ikke noget at gøre ved. Det er igen det der med, at den kan godt klippe det meste pænt, men lige det her kabut her,
Det har den lidt svært ved. Jeg lægger opskriften inde på begivenheden, men jeg skal nok lave et separat opslag med den også. Fordi jeg fandt ud af, første gang jeg lavede, at det var faktisk lidt bøvlet at skulle ind og finde opskriften. Så jeg skal nok lægge den ind. Så. Det er nemt, når man bare lige kan tage kanten her. Er der andre end Maria, der laver med? Eller kigger I bare? Hvilket selvfølgelig også er i orden. Det er lidt sjovt at vide, om der var andre, der lavede med. Så, altså. Ris med gris på. Nå, det tager jeg lige bagefter. Min den har altså lige behov for, at jeg gør sådan her. Der. Den gør ikke på... lidt gør den faktisk. Nå, jeg tager lige dem her for en sikkerheds skyld. Og du ser kun med, Jonna, det er også så fint. Det kan også godt være lidt svært at nå at følge med. Når man både skal finde det ene frem og det andet frem. Jeg havde godt nok skrevet lidt inde på opslaget, men det var ikke så detaljeret. Og Anita skal måle ned. Det er da så fint. Ja, om ikke andet, så ligger jeg den op, Anita, ikke? Og hvis der er noget, så kan du bare skrive, så skal jeg nok svare. Og du laver et andet bestillingskort. Er det et igen, Annie skal bruge? Ja, men det er altså også så fint, det her solbrit. Simpelthen, det er et lækkert kort. Det må man sige. Også det, man kan pynte en masse, altså uden at føle, at man overpynter, fordi der er så meget plads på det. Og selv her i 6 størrelse er der faktisk meget plads. Så. Så kom det i skraldespanden. Og skulle vi ikke lige... skål. Skål. Ja, det er rart, at man kan bestemme størrelsen selv, alt efter hvad det er, man skal bruge, ikke? Også det, at posten, de er jo blevet halvpeberet med deres priser efterhånden, så jo. Nå, jeg starter simpelthen med at samle det her. Så jeg tager lige min tape op, og det sætter jeg på indersiden af den her. Og man kan sagtens bruge lin. Det kan man sagtens, men det gør jeg så oven på det her, for ligesom at give mig 2 sekunders mulighed for, at ændre det. Ja, den her, det er, jeg tror faktisk, de kalder det play and cut, men det er faktisk ret tyndt. Det må jeg sige. Min uha, det er Lisbeth. Hvad er det så for en af dem, du bruger, Sanne? Og hvor bredt er mit tape? Den her, den er
Jeg tror, det er... det var inch. Den er 9 mm. Og den her, den er 3 mm. Jeg har også en 6 mm. Men den løb jeg tør for her, da jeg lavede en god stak... hvad hedder det, simpel kort, som jeg har nok skal lægge ind i gruppen, så I kan se dem, fordi det er en del af udfordringen. Den med skrå forside. Okay. Nej, ved du hvad, vi tager... Vi går lige med livrem og seler her, og så tager jeg lige noget lim på. Og det zigzagger jeg simpelthen bare på, sådan hen over tapen, sådan at jeg har lidt rigtig rum. Og så kun hen til folden, ikke over den foldelinje, man har, for så lukker det ikke ordentligt. Sådan. Og det, se, det er jo igen det der, den skal foldes udenom her. Nej. Nu er der et eller andet galt. Ved du hvad, det kunne man også sagtens, men det er simpelthen fordi, jeg skal lige have den her vendt rundt, og det sker der jo ikke noget ved. Sådan. Så bliver den lige vendt. Og det er jo lige meget, om den vender den ene eller den anden vej. Så herinde. Nej, ved du hvad? Jeg tager lige alt det her. Det skal jo sættes på. Så der tager vi lige... Det er den her, vi lige skal... Vi skal lige passe på, at en af dem her kan godt få en af dem der, uden der sker noget. Men det er bare fordi, den vil jeg gerne have på pude, så der kan komme et tag ned bagved. Og så får jeg ikke i mit vildskab her at få noget, lige forkert sammen. Så lægger jeg den simpelthen væk. Og så taber jeg det hele. Og der bruger jeg bare min 3 mm. Og jeg sætter 3 streger. Det gør jeg også på denne her. 2, 3, 2,5 ish. Sådan lidt efter for godt befindende, tror jeg. Og det holder rigeligt med det her. Det er der ingen tvivl om. Jeg har ikke haft nogen af mine kort, der er gået fra hinanden. Og heller ikke nogen album eller noget. Og jeg gør faktisk bare sådan. Og så 2 på den her, fordi den ikke er bredere. Det holder så fint. Skal jeg lige til der. Så. Nu er jeg lige ved at snyde den for et stykke tape hernede. Det kan vi ikke have. Og den her. Sådan. Og der var lige lidt mere fnuller på den her, kan jeg se. Så. Og så tager jeg også alle dem her. Jeg vil lige så godt gøre det på én gang. Spørgsmålet er, om nogle af dem skal vendes om, egentlig. Det kunne man jo godt. Og så gør sådan her. Ja. Yeah. Og den der. Fordi de kommer til at sidde herude. Mit plankort, det er A4. Jeg tror, vi sætter dem sådan her. Så nu skal jeg lige være vågen her. Den her. Tape derpå. Og så vender jeg den her indenom også. Så der skal tape her på. Og den sætter jeg på den her med det samme. Så.
Så kommer den væk. Har dit hoved givet op, Maria? Det er jeg da ked af at høre. Hvad er det, du har givet op med? Eller er det bare træls hoved i dag? Ja, og så løber jeg tør for tape. Selvfølgelig. Så må jeg lige ned i gemmerne. Og have en. Der var det røde, der var det... Nå. Men altså, det kan simpelthen ikke passe, at jeg ikke har mere. Jeg tror bare, måske jeg skal i den rigtige skuffe. Det skulle jeg også. Det kommer her. Ikke kan passe. Ikke kan passe. Det er helt okay, Maria. Har du brug for noget hjælp, så siger du bare til. Så fortsætter jeg her. Der var der ved, hvad vi gør lige sådan der, fordi den kom ikke helt ned derover. Så det var den der. Og så skal vi have den her. Ja, du kom lidt for sent på, Solbrit, til at få de fleste af målene. Men den kommer op bagefter. Og kan jeg ikke nå mere, så lægger jeg den bare lige op med min... så lægger jeg bare lige den her op. Jeg kan også holde den stille, hvis du gerne lige vil have et screenshot. Så går jeg lige herned, hvor du kan se den, kan jeg se. Så kan du da lige få et screenshot af den, og så skal jeg nok lægge den renskrevede opskrift op bagefter. Så jeg fortsætter her med at få tape på. Der var lige lidt fnuller. Så er det lige med at holde øje med, at man er inden for rammen her af kameraet. Så. Og den skulle vende sådan. Det var så lidt Solbrit. Så. Jeg tænker, at vi går i gang med alt det her nu. Så tager den her. Så tager den først. Og hvordan med mit lys egentlig? Er det okay? For jeg ved, der var noget med en skyggesande. Er den så meget forsvundet? Jeg kan godt se, når jeg sidder sådan her, så giver det skygge, men der var noget her før. Så. Men ved du hvad, jeg meldte det også først ud lidt over 9, at jeg gik på, fordi jeg skulle lige have et kærligt puff, inden jeg hoppede på her, fordi jeg vidste ikke lige, om jeg skulle gøre det nu, eller om jeg skulle vente til eftermiddag. Så. Godt, Sanne. Tak. Ja, og tak Maria for puffet. Så. Det skal jeg nok, Maria. Det skal jeg nok. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tøvede sådan, men det gjorde jeg altså. Det er jo... Ja. Men altså, da vi havde snakket sammen i går, lige før din live, der
Men der fik jeg jo alle de kort færdige. Jeg fik lavet 17 kort. De er lavet over 3 dage, skal det lige siges. Så jeg er ikke turbo-woman. Men så sad jeg bare og kunne ikke finde ud af noget som helst. Fordi jeg tog jo det der papir frem fra udfordringen af. Jeg kunne slet ikke finde ud af at komme videre overhovedet. Så sad jeg bare og kiggede. Så tænkte jeg, jamen okay. Så sad jeg bare og kiggede. Så det gjorde jeg. Tak, Maria. Så jeg vil lige have dem her lagt ned, sådan at jeg kunne huske rækkefølgen her, så det bliver rigtigt. Så, og jeg sværter ikke i dag, det plejer jeg ellers at gøre, men jeg synes faktisk, det giver en god kontrast, at vi har den kabus indenunder her. Det giver noget, så svær er det faktisk ikke så nødvendigt. Man kunne selvfølgelig godt, men okay, der er et eller andet galt her. Skal jeg lige se. Se, nu kommer det så mig til gode, at jeg ikke har så meget tape på. For jeg har sådan en spade her. Yes. Jeg synes, den ser mindre ud end de andre. Og den her spade her, jeg kan godt se, der sidder lidt her, men det kan jeg faktisk bare lige hive af. Tak med det. Så, fordi den her, den er altså, den er for bitte. Det forstår jeg ikke. Nå, jeg finder lige, ikke over i den der, fordi den klister jo. Klister, den sætter jeg lige et andet sted her. Den sætter jeg lige oven på min lim. Og det der, jeg tror faktisk, jeg kan få det af. Sådan. Så tager jeg lige min skærer igen. Og den her, den var 4,8. 4,8. Den vej. Og 14,4 den her vej. Hvorfor har jeg ikke... Det ser godt nok stort ud. Nå, nu prøver jeg lige. Ja, den ser mere rigtig ud. Yes. Så ryger den her til siden igen. Og det var lige før den kunne selv på bare det lille tape, der var der. Får den lige noget tape her. Og den har lige lidt... Nu det klipper jeg lige af. Så... Det støver helt vildt, det fnuller her. Tak, Solbrit. Så prøver vi lige igen. Så prøver vi igen. Se, det var pænere. Så skal jeg lige huske, hvor jeg har sat den her henne. Så tror jeg, det ser mere rigtigt ud, det her. Yes, det gør det. Det ser noget mere rigtigt ud. Væk med det her. Så. Alle de fnuller her, de kilder i næsen. Nå. Hej Susanne. Skål. Vi fortsætter her. Piller tapen af. Og sætter den på her. Der. Og igen. Tapen af. Og på her. Så.
det var den. Så tager vi den her. Der skal på her og her. Og den her, den har jeg, fordi den skal her. Jeg skulle lige, ja, hovedet skulle lige være med her. Så den tager jeg lige noget tape og sætter på. Så. Så sætter vi den på. Samme. Det var den, jeg vil have herinde i. Så er den klar til at komme derover. Skulle jeg ikke gøre sådan? Jo, det gør jeg. Og så de strimler heraf. Nej, for delen, Tina. I skal da stoppe mig. Jeg skal da have dem på her. Nå, det var godt, jeg lige opdagede det. De skal der på her. Sådan. Og så skal den her på. Så sætter vi den her herover. Der. Jeg tror lige, vi tager den her først. Så. Sådan der. Og denne her. Så skal vi til at samle det hele. Så tager jeg den her. Og så har jeg den her. Så vidt jeg husker, så er den fra Tree Scoops. Den er godt nok, den er høj, og den giver en rimelig højde og en rimelig tykkelse. Men så skal man heller ikke bøvle med at få tagget op og ned her. Det glider simpelthen selv, altså det kan selv. Så jeg tager den her igen. Og det jeg gjorde, nu er der ikke sådan en retning på dem her, så det her det er min op, det her det er min bund. Så gjorde jeg simpelthen det, at jeg lagde et stykke her, cirka i længden. Tog min kniv, kortet af, bum. Og så kørte jeg simpelthen med min kniv her ned igennem. Så. Jeg har faktisk også sådan nogle lange strimler. Men om jeg kan huske, hvor jeg lige har købt dem, det kan jeg faktisk ikke. Se, jeg har sådan nogle her. Dem kan man også sagtens bruge. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor jeg købte dem hen. Jeg tror måske, jeg har købt dem ved Hobbylæret. Hej Sonja, ja det må du da. Men det er sådan nogle strimler. De kan også sagtens bruge. Og man kan også tage de der firkanter fra Biltema. Så skal man jo bare klippe til. Det er semi færdige kort ser sådan her ud. Jeg har ingen pynt på endnu whatsoever. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad jeg skulle sætte på. Fordi det skal være noget, hvor det ikke tager al fokusen fra dyrene, der er her på. Og det skulle heller ikke... ja. Det var sådan lige en hurtig tanke, jeg skulle bruge det papir. Og papiret her, det hører med til min udfordring for september måned. Så det er det færdige kort.
Og der er jo så en tag herhen. Og hvis man vil have noget mere at skrive på, så kan man bare tage bagsiden. Altså det vulker lidt, når man lægger det. Men man kan godt, med god vilje, kan man godt skrive bagpå. Så det var det færdige kort. Så tager jeg dem her. Og jeg piller altså den her af, fordi den går simpelthen af selv. Men for at jeg kan få det her, en af de to her ned i, jeg har ikke besluttet mig for, hvad for en jeg vil bruge endnu, eller om jeg laver en helt tredje. Det er den fra Tree Scoops, som er blevet brugt til at lave farvekort med. Den passede simpelthen lige som fod i hose. Og se, hvordan fin den passer hernede, ikke? Så jeg tager den her. Så sidder jeg og stritter her med mine fingre. Og nu sidder den jo så bare fast på mine fingre, så jeg kan sådan set bare... Jeg tager lige den her ned først, tror jeg. Så lægger jeg en helt... sådan rimelig tæt på kanten. For jeg ved, jeg har brug for pladsen her. Hold da fast, jeg flummer. Jamen altså. Så rimelig tæt på kanten. Og det samme gør jeg med den her. Og der, jamen, plastik ryger af. Skidt med det. Vi skal ikke bruge plastik til noget andet end lige at holde den lidt sammen med. Så. Der. Så. Og så ved jeg så, at jeg har plads til en... Jamen altså, jeg løber tør for det hele i dag, kan jeg se. Hvad der er? Det giver jeg ikke, det der. Hvor er den nu? Der var en hvid. Og det er godt, jeg ikke har nået at lukke skuffen fra før. Så, og der er et lille stykke tape her på. Så tager jeg altså bare herfra, fordi det er bare et stykke. Altså det skal jo bare ligge hernede. I princippet kunne jeg godt have brugt det der, og så bare ladt det være med det. Men jeg kan godt lide, at jeg er hele vejen over. Og nu hænger de sammen, eller hvad? Så klipper vi her. Så. Og så retter vi det. Så klipper vi. Jeg tror lige, I skærer det af i stedet for. Jeg tror, det er nemmere at komme til derinde. Så. Og så piller jeg så også den af. Og hænger jeg fast, og det hele vælger. Og den her, den vil jeg have centreret på den her. Og så sætter jeg simpelthen den her på, efter hvordan den her den kommer til at sidde. Så det bliver sådan cirka midt på og cirka lige. Så, der. Fordi så kan dem her nemlig komme ned i. Og den glider fint ned i. Og man kan jo bare, altså, hvis man vil have to ned i, jamen, så propper man to ned i. Tak, Sonja. Så, så skal vi have dem her sat på. Og der gjorde jeg simpelthen det, at jeg lagde den oven på den her. Havde en blyant i hånden. Og så foldede jeg den bare en enkelt gang. Fordi så kan jeg se, det er cirka der. Og så gjorde jeg egentlig bare det, at om jeg tog en lineal og blev den af. Så er den på plads igen. Ja, det gjorde jeg. Så tog jeg simpelthen en lineal og lavede den cirka. Altså man kan jo også gå ind og sige, hvor langt er den? Hvor langt er den fra? Skal jeg lige have den? Den er 3,5 fra. Så kan jeg gå ind og gøre 3,5. Og temmelig sikkert også 3,5 heroppe. Det gør jeg i hvert fald, og så tager jeg den lige derfra. Fordi jeg gør først den her nede. Det var den, jeg vil have her.
Ja, det var den, jeg vil have her. Så den sætter jeg tape på først, og der bruger jeg altså den her 9 mm. Og af gode grunde, så kan der jo ligge, ligge 3. Så jeg lægger 3 striber på. Der kan faktisk ligge 3 og en squeeze, men nu kommer der bare lige 3 på. Sådan. Så. Og den her, der tager jeg altså lige noget lim og lægger ovenpå, fordi igen, for lige at have noget wriggle-rum. Og de der ender ind. Og der ligger jeg også bare, jeg ligger bare en strive henad her, og her, og her. Så holder jeg den lige her på, og holder den så stille, som man overhovedet nu kan. Og så ved jeg så, at jeg bare skal trykke ned. Og holde lige et sekund, så det lige kan få lov til at binde. Så. Og ja, men den sidder så fin. Den sidder så fin. Og så tjekker jeg lige her, at den, det passer med de 3,5 cm i forhold til den måde, jeg har sat den her nede på. Og der er cirka, jeg tror, der er 1 centimeter ud til, hold da fast, det var godt nok ret præcist. 1,2 i den ene side og 1 i den anden side. Men jo, 1 centimeter. Og den sidder faktisk forfærdeligt lige. Nå, men det er sådan cirka 1 centimeter fra hver side. Så passer det med de 3,5 herinde. Så her sætter jeg også tape og lægger lim på, så jeg lige har, så jeg kan gøre noget, hvis det skulle være forkert. Så. Og min prikkepind er her. Så. Sådan. Og så går jeg simpelthen over her og folder den ind, som den skal ligge. Og lukker. Og holder fast. Lige hold fast et øjeblik igen, så den lige kan få lov til at binde, inden man slipper den. Så. Så, så har vi vores kort. Jamen altså. Den er godt nok fin. Så kommer det bare lige, hvad skal jeg? Jeg tror faktisk, det skal være den kabus, der skal være dernede i os. Det tror jeg. Sådan umiddelbart, ja. Ja, jeg synes også, det er ret fedt solbredt. Og så er det en A6, om du gerne vil have. Det er så også en kortstørrelse, jeg rigtig godt kan lide at arbejde i. Så, så skal vi pynte. Nu har jeg ligesom lagt mig lidt over på kaffetemaet her. Så jeg tager lige min gummi af pæn dice. Fordi der har jeg noget med noget kaffe og noget brød og sådan noget, hvor jeg tænkte, det skal der på. Ja, der skal så, den skal der på. Og jeg skulle lige se, om jeg har noget, der er skåren i forvejen. Det mener jeg ikke, jeg har. Jeg laver også flest af 6 kort. Det gør jeg.
Jeg kan også godt lide slimline, den kan jeg også godt lide, men jeg er lidt træt af de firkantede. Dem har jeg lavet voldsomt mange af. Så jo, jeg kan godt lide dem, det er slet ikke det, men jeg laver ikke ret mange selv mere af dem. Jeg tror ikke, jeg har noget kaffe noget her i. Nej, jeg har et bord, og hvad har jeg her? Nej, det har jeg ikke. Nope. Så skal jeg have gang i min dejs, men det gør heller ikke noget. Jeg kan godt lide min gummi og pan dejs. Ingen tvivl om det. Og der har jeg sådan nogle ark her. Og det jeg har malet med, det er Neocolor 2. Nå, den har du regnet ud, Sanne. Det tænkte jeg også bagefter, da jeg tænkte, jeg laver den med kaffe. Og så tænkte jeg, ja, så har jeg lavet Sannes kort samtidig med. Så ja. Så, men dem her, de er malet med Neocolor 2, hedder de. Det er sådan en farveblyant. Og der gør jeg simpelthen bare det, at køre farven nedad, og så tager jeg en masse vand på penslen, og så får den ellers hele vejen ned også. Og det giver simpelthen de farver her. Og så er det så nemt at lave noget med det. Så det bruger jeg. Også fordi der er lige lidt. Så jeg tænker lige, at det skal bruges. Ja, det skal bruges. Skal bare finde ud af, hvad jeg gør. Jeg tror, jeg tager... Nej, det var ikke den, hvor blev den sort af. Her. Og grunden til, at jeg så har noget, der er her, det er fordi, når man laver det, så skal det jo ligge og tørre. Jeg gider ikke sidde med varmeblæseren. Der skal simpelthen ske noget, så jeg kører videre. Så det gør jeg jo sådan set. En gang imellem, så tager jeg lige en dag eller noget, og så fylder det hele pladsen her. Men altså, det må det også godt. Så lægger jeg den lige over på min Cuttlebug herovre. Den står lige uden for kameraet. Fordi det ikke er nemt at have det hele i inden for kameraet. Og så skal jeg have en vellum. Hvor er den henne? Der. Så skal jeg lige have en vellum til selve potten til kaffen. Der. Til denne her. Jeg bruger akvarel, og det er faktisk den gamle fra Tree Scoops akvarel, jeg maler på. Og så her har jeg så splattet lidt med vand bagefter. Men det er simpelthen akvarel, fordi det er en vandfarve. Og så ved jeg, at det kan holde til det. Nej, Solbrit, det har du godt nok ikke, men nu har jeg heller ikke din adresse. Og jeg havde faktisk ikke set det, før jeg så opslag på Facebook, at du har fødselsdag i dag. Så der er sådan flere grunde til, at du ikke har modtaget et kort. Og så skulle jeg ikke undre mig, så siger det pling lige om lidt, så får jeg en privat besked med, med en adresse, eller hvad? Hej Connie. Det var så lidt, Sonja. Og jeg tager lige nogle kopper her. De får selvfølgelig... Og altså, igen, det er fuldstændig åndssvagt, for jeg kan bare lave et nyt. Men når jeg kan se, at jeg har noget, der kan bruges, ikke også, så bruger jeg altså det hjørne her. Det er igen det der med at få det helt ud. Ja, okay. Jeg har ikke lige stalket dig, Solbrit. Det har jeg godt nok ikke lige. Jeg har ikke lige stalket dig. Men jo, det kunne det sådan set nok godt. Og så var det lige... Da jeg sad og kiggede, der så jeg faktisk, at jeg havde nogle kopper herhenne, som jeg tænker, dem skal jeg bruge.
Og der er både en kop med en underkop, og det skal være den her. Ej, det kunne jeg næsten godt høre, du gjorde, Solbrit. Der, og så har vi den her. Så skal vi lige have nogle sjove farver, tænker jeg. Den der. Som en af dem. Så. Hejsa Asta. Og vi skal altså have nogle gode farver. Vi skal have nogle glade farver. Tak i lige måde, Maria. Jeg håber, du er okay. Ja, det gør man ikke ret meget mere med de der fødselsdagskort. Altså Sanne, hun får også først hendes, når hun kommer herned. Vi skal på convention sammen i Middelfart. Så der plejer hun at få sit kort. Men så kan jeg også lave, hvad jeg har lyst til. Det var godt, Maria. Tak for opdateringen. Fordi så kan jeg lave, hvad jeg har lyst til, og så skal jeg ikke tænke på, om det bliver mast i på snor, eller hvad det gør. Så nu kan jeg bare lave det og gemme det til hende. Så jeg kører lige nogle af dem, jeg lige har lagt herovre. Så har jeg lige sådan en, jeg putter det i, fordi det er simpelthen småtterier, det her. Og der er så dig. Så. Affaldlag. Der er mere. Og der. Nej, nu vender de sig jo. Sådan. Og nu kan I se den. Og en lille kop. Den skal på den anden side. Så tager jeg lige den, der skal ligge her. Der. Og. Ej, det var da Solbrit. Det kunne da have været rigtig hyggeligt, hvis det havde været tegninger, eller et kort, eller en hilsen, eller et eller andet. Så. Så jeg lige have fat i min pind, altså lige kan få den her af herover. Wow. Den havde en fjeder i numsen. Den der. Og så er der lige en kaffemaskine her. Det var noget af det. Og så vil jeg faktisk have den her. Med en anden bund, tænker jeg. Så der tager jeg kun lige det nederste her, for jeg ved, at jeg kun skal bruge det her. Kører jeg lige den igennem, så jeg kan få lukket den her, den side her, jeg har. Så. Og den lå der. Ej, jeg får simpelthen rodet sådan, når jeg gør det her. Det er helt vildt. Nå, men sådan er det altså. Så går vi lige herom igen. Det var her. Der. Og det var så det, jeg fik lagt herned.
Der skal op her. Kaffekanden og kopperne. Og så tænker jeg, jeg vil have... jeg tror, jeg vil have franskbrød. Sådan. Og jeg flytter rundt på sagerne for at kan være her. Det er ikke altid, det lige lykkes. En franskbrød, og hvad skal vi have mere? Bum bum. Bum bum. Går vi lige her. Her har jeg også lidt. Det er fuldstændig rigtigt, Sanne. Det jeg tror aldrig nogensinde, jeg har lavet noget uden det roder. Og det er både før, under og efter, at det roder. Simpelthen hele tiden. Nej, der var lige en anden ting, jeg havde. Det var her. Det var den her nede, jeg havde tænkt, jeg ville have på. I denne her. Der skal vi lige tage den anden i den her. Ja, det gør vi lige. Så. Og den kører jeg lige. Skal jeg lige tænke over, hvad jeg mere vil have på. Så. Franskbrød. En mælk. Og en fløde. Skal have et eller andet da. Ja. Jeg kan godt høre, at jeg ikke sådan helt med på, hvad jeg egentlig vil bruge her. Det var faktisk bare en hurtig indskydelse, at det skulle være med kaffe. For jeg tænkte det med paraplyen der, med det der, det var sådan lidt, jeg kan rigtig godt lide det egentlig, men det var svært lige at skulle finde på noget. Jeg tror, jeg skal have den her, og så skal jeg lige, nej, den var sort. Jeg skal lige over min gemmer her omme bagved og have noget brun karton. Jeg har en mørkebrun nede i bunden, yes. Den var her. Så vil jeg have den her i den her, tror jeg. Prøver vi lige at se, når den er skåret ud. Om det skal være den. Så. Og. Ja. Så. Der. Og lige have den her henne. Den er lidt småt tynd faktisk. Men den er så super sød. Se, den er virkelig sød. Og jeg tænker, den brune her, den er god til papir. Så den ryger med. Og så er der lige affald i. Det er jeg ikke så god til. Ikke når jeg har lagt dem på plads i hvert fald. Der. Og så simpelthen for ikke at pakke det her ud af en hele tiden, så flytter jeg hele stakken. Så skal vi lige se. Hvad var det, jeg tænkte?
I får lige lov til at se nogle af mine dies her, mens jeg lige finder ud af, hvad jeg gør. Yes, dem har jeg brugt der. Ja. Nu er der ved at forme sig en idé i mit hoved. Jeg tror lige, jeg skal have dem her. Og trykke dem ud i noget sort grå-agtigt. Og der ved jeg, at jeg havde et stykke fra før her. Den her. Jeg fik lige en åbenbaring. Se om de kan være der på. De fleste af dem, det kan de. Det er bordel. Lige jonglere lidt med dem her over bagved. Se om jeg ikke godt kan have dem her. Ej, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne have dem alle sammen her. Kom nu. Det er simpelthen fordi, jeg ikke lige har mere af den her, der er farvet. Ja, det ved jeg, du gør, Sanne. Jeg fik lige en idé nemlig med dem, så det prøver jeg lige. Så får vi at se, hvordan det bliver. Så. Jeg synes simpelthen, de er så fine. De er fra julekalenderen fra Gummijapan. Og det var så en, der ikke gad at have dem her. Så købte jeg dem her og dem der. Så det er det eneste, jeg har fra julekalenderen af. Men jo, elsker dem. Det gør jeg. De er simpelthen så fine. Så skal jeg lige se, om jeg kan være her igen, uden at vælte alle mine sager ned. Så. Der. Og hvad var det så? Jo, så skal vi mad og drikke. Vi skal i hjemmet. Jeg skal lige se, om det jeg har tænkt, jeg vil bruge, er i hjemmet, eller om det er den her. Altså, det hele, det kører. Okay, den har jeg 2 gange. Den har jeg da lige brugt om på den anden side. Nå, jamen, okay. Der kan man bare se. Det er da lige dem, jeg har lavet. Nu kigger jeg lige, fordi at ja. Nå, okay, den her 2 af. Fred være med det. Hver sit sted. Så skal jeg nok kunne finde dem. Den her. Ja. Så for at få noget farve ind. Nej, den var godt nok for orange. Farve ind og noget, der kan ses. Jeg er lige ved at gå igennem det her. Ja, den var måske. Ja, det ved jeg ikke. Nej, vi prøver. Så. Men jeg må ikke gå rundt. Og kommer det over på den anden side igen. Fordi nu skal jeg bruge min skæremaskine igen. Nå, jeg tager lige den der. Og. Så skulle jeg lige se, fordi at jeg vil jo godt have noget at stille tekst. Hvorfor har jeg sat den et andet sted hen? Fordi den kunne da bruges. Hvad hedder det her? Det hedder mad og drikke. Der var den ikke. Tekst hjem. Tekst. Okay. Så skal jeg lige have den anden map, jeg har. Og den står lige herovre bagved. Det hele står lige over bagved. Sådan er det jo. Og så skal jeg lige se. Det var
Fantasi, dyr, vasepotter. Derovre, den der. Så kom der lige en map mere. Og nu sidder jeg med nogle andre mapper, som jeg ikke lige havde plads til. Så lidt blomster. Og der er lige lidt om her. Går jeg lidt om med de blomster. Se, det var den her, jeg ledte efter. Hvorfor jeg bare har sat den i haven? Det kan man selvfølgelig godt. Men det var ikke lige der, jeg havde tænkt. Og så var der noget mere, jeg skulle bruge. Nå, jo, den er der. Nej, det er kun min gummijapan, jeg har i de mapper her. Fordi de er simpelthen så små. Det de har her. Ikke lige, det her det er så noget af det større, men meget af det er småt. Og så simpelthen for at have dem her i, fordi jeg har faktisk en del gummijapan. Så har jeg dem samlet her. Og ellers har jeg min dies på sådan nogle her. Her er der så ikke så meget magnet på, men jeg er begyndt at sætte noget mere magnet på, for at de holder bedre. Og de står simpelthen op sådan her i nogle slikkasser af dem der, hvor der har været blandt selv slik ved købmanden og sådan noget. Der har jeg mine dice i. Og så står de opdelt efter mærke, og så er de sorteret sådan, at der er blomster og blade, og så er der ting, og der er tekst og rammer. Så jo, de er lidt sorteret, vil jeg sige. Så det er rart. Det gør det for mig nemmere at finde noget. Og så også når jeg er gået i gang med gummijapan på kortet, så kan jeg faktisk godt lide at holde mig til gummijapan hele vejen. Så det kan godt være, at det er bare mig, der er lidt sart, hvad det angår, men det kan jeg godt lide. Så, whoopsie. Kører vi lige den også. Og så kører jeg lige de 3 ting, jeg har her igennem. Så. Så var der en. Nå, den lå ikke helt rigtig i, kunne jeg se. Så tager vi bare lige saksen og klipper den der. Så. Den der. Please, vær klippet hele vejen igennem, fordi det bliver bøvlet, hvis den får lige en tur mere. Det er, når der ligger for mange i, så det er ikke altid, at den vil. Det er i hvert fald min erfaring, så det er ikke altid, jeg kan få den til at gøre det. Så nu kører vi den her selv. Nej, det har jeg ikke, Asta. Jeg har ikke nogen julekalender for gummijapan. Jeg synes, de er lidt dyre. Jeg ved godt, man får rimelig meget. Især hvis man tager den med 31, så ved jeg godt, man får meget. Men jeg har sådan lidt sådan, det har ikke været det hele af det, jeg har kunne lide i de andre år. Det er det, der har afholdt mig fra at vil have den. Og så synes jeg, de der 800-900 kroner, det er mange penge. Når jeg nu har min tree scoops, ikke? Så lægger vi den her ned igen. Sådan. Og den her, det var fra den anden mappe.
Ja, det var. Jamen altså. Frem og tilbage er lige langt, siger de godt nok. Kommer vi lige til det her bagefter. Yes. Der. Og hjemmet. Var det ikke her, den var? Den var her. Den var lige her. Så. Er der nogen af jer, der køber kalenderen fra, hvad hedder de? Gummijapan. For det kunne da godt være jo. Og som kan måske sige, om de har været glade for dem, eller om det har været helt hen i vejret. Så prøver jeg lige lidt her. Nu skal jeg lige have lidt af det samlet. Her. Nu fik jeg jo lige en idé her. Der. Brød. Og kaffe. Der vil jeg lige have. Jeg klipper lige af den her. Det gør jeg simpelthen for, at det skal indikere, at det er en kop på en tallerken. Så jeg tager lige og klipper bunden af her. Så, fordi så kan jeg sætte den på her. Ja, yeah. Og det gør jeg med det samme. Ej, det er også prisen ved dig, Lone, der gør, at du ikke køber den. Og den skal sidde der. Okay, du får det ikke brugt. Dem havde du så den med 24 eller 31? Fordi den med 31, den koster vist 800 et eller andet, og den med 24, den koster en 6 et eller andet, mener jeg. Og det er priserne i år. Det er nok, de har nok været lidt billigere end nogle af de andre år, tænker jeg. 31, okay. Jamen, hvad stod den her til i år? Ja, det er igen det der, man må sætte lidt tæring efter næring nogle gange, ikke? Jeg siger lige skål igen. Så. Nå. Så skal jeg lige se her. Den her. Den vil jeg godt have ind og stå her. Der. Ja, den får lige en lille dut. Det gør den deroppe. Jamen, det er også mange penge, at de koster, men altså, jamen, det er igen det der med, vil gerne, og ved ikke alligevel, ikke? Og jeg tror desværre nu, at jeg tror, det er lidt for sent nu. Jeg tror, de har, ja, at de har gjort det op og bestilt det, de skulle bruge. Nu skal vi se, om det hele, noget af det her det hele taget kan være på. Alle de ting, jeg egentlig fik lavet. Kigger vi lige. Nu kigger vi. Hvor har vi nogle store? Der kan vi faktisk godt gå hele vejen over. Det tænker jeg nemlig også er nødvendigt. Ja, men nej. Det ser ikke ordentligt ud. Hvad hvis jeg... Hvad hvis jeg... Nu prøver jeg simpelthen lige, fordi... Prøver vi lige her. Og der røg min mappe.
Nej, det er i hvert fald noget af en hård kost, hvis der er, Lone. Hvis de skal spise dejs. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, du får dem med på. Uden at kende dem, så tror jeg ikke på det. Det tror jeg ikke. Ej, det ser lidt tosset ud. Men så havde jeg faktisk tænkt på, om jeg så bare skulle gøre sådan her. Fordi der er jo ikke nogen, der siger, at jeg skal bruge det hele. Jeg kan jo godt gøre sådan. Så bliver den mindre. Ej, min dejs, det røg ned i min skraldespand. Jamen, det er så fint. Det er godt, de ligger i en map. Nu lukker jeg den lige sådan, at det ikke render ud her. Ja, det ved jeg godt, du gjorde, Sanne. Det ved jeg godt, du gjorde. Og det kan da heller ikke udelukkes, at der nok er noget i, der jeg godt kunne tænke mig at låne, måske. Det bruger vi jo lidt. Hvis vi gør sådan der. Ja, det var faktisk okay. Jeg limer dem lige her. Ja, okay. Det er rigtigt, men nu er jeg ikke så vild med havregrød, så... Og det er også bare igen det, jamen der er så mange andre ting, jeg også bare gerne vil have. Så det er jo simpelthen, jeg er nødt til at sætte grænsen et eller andet sted. Det kan jo ikke hjælpe noget. Nej, det kan ikke hjælpe noget. Så er der den der. Nej, det er forsiden. Det er forsiden. Ja, den tror jeg skal være der. Så tænker jeg, ja, det bliver måske for meget. Okay, lige. Ja, sådan har jeg det også lidt, Lone. Det må jeg nok indrømme. Ja. Og så var der den der. Og dem her. Skal vi lige se, hvordan vi kan få det til at... Skal jeg klippe ind til? Ja, jeg kan godt klippe lidt mere ind til. Ja. Ja, det gør der. Der kommer nyt hele tiden. Og altså, er man bare glad for et eller, ja, lad os bare sige 3 eller 4 mærker, så kan man hurtigt blive ruineret. Og så går det jo helt galt, hvis man så også har flere hobbyer. Så kan det jo stikke fuldstændig af. Ja, det kan. Så kan det jo stikke helt af. Hvor var den anden? Den var der. Fordi der jeg tænkte, at de skulle ligge der. Og der. Altså nu har jeg skåret for meget, kan jeg se. Det kunne også være, at jeg lod være med den der. Eller... Jeg tager den her bare i stedet for. Og så sæt den der. Og skal lige have mælk og fløden. Der. Og så skal kopperne hænge her på. Det kan jeg nok ikke lige få dem til her i hånden. Der skal de herned, for at de kan hænge her. Og franskbrødet. Det kommer til at ligge der. Og det var det fra koppen af. Det skal jeg ikke bruge. Så er der godt nok kaffemaskinen, og den der, den vil ikke, som jeg vil. Okay. Note. Der kan faktisk ikke være så meget på, som jeg gerne ville. Nej.
det er det ikke, Connie. Det er... Maria har lavet den her, jeg mener det var den 31. august, har hun lavet den her i 13,5 gange 13,5. Og så blev der spurgt, om den kunne laves i en A6 størrelse. Så gik der lige lidt tid. Jeg skulle lige finde ud af, om Maria hun gjorde det, eller så var der lige en aften, hvor jeg tænkte, nå okay, så gjorde jeg det. Og så synes Maria lige, at jeg skulle gå live med den, sådan at I kunne se, hvordan jeg samler den her. Så det blev lige i dag. Sådan er det med, jeg kunne ikke lige helt finde ud af, hvornår jeg skulle gå live, og så er der live i andre grupper, og jeg tænker også, men så er det svært. Fordi at, der er jo nogen, de har lagt sig fast på nogle dage og tidspunkter og sådan noget. Og det skulle også lige passe med, at jeg var hjemme til det. Og jeg har så lige nogle timer her om formiddagen, og nogle, fordi at, jeg er chauffør for skolebørn med specialbehov. Og så har jeg lige noget tid hjemme her om formiddagen. Og så det lige der med, at kommer der så ekstra ture ind, jeg var nødt til at køre, så kunne jeg jo ikke lægge den op, før jeg var helt sikker på, at der ikke kom noget. Så. Okay, så vil det ikke ligge sådan der længere. Men det er så i orden. Og det derovre der. Hvis vi tager den der. Den der. Og den der. Ej, ved du hvad? Vi sætter en af kopperne heroppe. Ja, vi gør. Skal det være den der? Ja, det tror jeg, det skal. Jeg tror, det skal den her. Lone, ja, det gør jeg. Hvor ved du det fra? Men det gør jeg. Og ja, så jeg skal afsted igen. Jeg skal afsted lige omkring klokken 1. Og så skulle jeg jo helst nå at have lidt at spise inden. Hold nu op. Ja, Lone, i Vejle. Du skulle vel aldrig køre som afløser, vel? Ej, det er lidt sjovt, det her. En lille lut deroppe, så den kan hænge fast. Og så vil jeg godt lige have min pincet, som jeg har lagt herinde under. Jeg skal lige se, om jeg ikke kan få den op på krogen. Sådan. Så var der faktisk lige noget, der røg ned. Jeg lige skal se, hvad det var. Om det var noget, jeg skulle bruge. Nej, ikke lige umiddelbart. Det er lidt svært at få dem op og hænge. Det bliver sådan. Så. Det kan godt være, at vi sætter den der derovre. Okay. Kan du sige fornavnet på hende? Så ved jeg da temmelig sikkert.
dage om ugen. Ja, altså, der er jo nogle flexjobber også, og vi har nogle afløser og så videre. Så vi er jo nogle stykker. Jeg tror bare i minibus. Okay. Så ved jeg, hvem hun er. Og hende har jeg gået på skole med. Eller, ikke på skole, vi tog uddannelse sammen. Så jo. Så det ved jeg godt. Lidt sjovt. Så er verden lige pludselig lille. Må man sige. Jeg skal lige se, om den er beregnet til at kan komme ud, eller det var den. Så den kommer ud. Bor du også selv hernede af, eller hvad, Lone? Det havde jeg ikke engang lagt mærke til. Okay. Ja, jeg har så ikke haft rigtig noget kontakt med Tina der, men som sagt, så tog vi uddannelse sammen, og det, jamen der var vi, hvad var vi? Jamen vi har nok været omkring de der 18-19 år eller sådan noget. Okay, Nynørup, ja, det er heller ikke så langt. Det er lige ude på den anden side af mig jo. Ish. Nynørup. Der er ikke så langt derover. Det er hyggeligt. Ja, det er. Så. Det er lidt sjovt, når man sådan finder ud af, at man kender nogen fælles. Jeg ved ikke, bekendt. Altså hun er jo så min kollega, ikke? Men altså hun kunne ikke huske mig. Men altså sådan er det. Men da jeg så sagde, hvordan og hvorledes, jeg bor i Givskud, Lone. Da jeg så fortalte hende, hvordan og hvorledes vi havde mødt hinanden, og så, nå, siger hun så, det er da også rigtigt. Så kunne hun godt huske det, ikke? Men man skal sådan lige... Altså, nu begynder vi at blive en tæt flok her. Kan jeg se. Hej, så Leila. Så. Jeg ved ikke rigtig med den her. Nå. Den lader jeg lige ligge lidt. Jeg skal lige se, om jeg kan finde nogle blomster, jeg vil have. Og dem fik jeg heller ikke brugt, men må ikke det kommer på et andet tidspunkt. Var det ikke den her? Jo. Det er det. Nej, det gør jeg ikke. Men det ved jeg, at Tina gør. Skål. Ja. Hvad har jeg lige? Der skal på. Det må ikke være for stort, når det skal omkring søen der. Det var måske et godt bud med de små der.
Nå, okay. Jamen, det har jeg så ikke holdt øje med, om hun kommer der stadigvæk eller ej. Det sådan er det jo. Kommer du til banko der, Lone? Og det er simpelthen bare fordi jeg er nysgerrig. Jeg er simpelthen forfærdelig nysgerrig. Sådan er det. Jeg tror, jeg blev enig med mig selv om, at det skulle være dem her, jeg bruger omkring græsset eller omkring søen. Vil det ikke være fint? Og lige en der og en hernede, tænker jeg. Det gør jeg. Okay. Det er det hedder, Leila. Jamen, det kan jeg godt følge i. Altså, for mig, der gør det ikke noget. Man må gerne kalde mig nysgerrig, for jeg ved, jeg vil gerne vide alt. Det ved jeg godt ikke kan lade sig gøre, men det er ikke ens betydende med, at jeg affinder mig med det. Jeg vil gerne vide alt. Tager jeg lige et par af dem med. Jeg tror, det er den der, jeg tager. Så. Jeg lige have kørt dem en gang mere, fordi jeg godt vil have toppene i en anden farve. Lige have den der. Hvor blev den af? Der. Så. Ja, nu ligger dem altså herover, så de ikke bliver væk fra mig. Fordi det vil jeg da være 100 meter mester i, og få dem smidt væk. Så skal vi se, hvad skal vi have? Skal vi tage en... altså nu er det lidt unfair, for jeg kender jo hendes... jeg kender jo Sanjas yndlingsfarve. Så jeg tænker lidt, at vi går over i den og tager lidt her. Simpelthen fordi jeg kan og ved det. Der, og den anden, den skal altså være lidt gullig, tænker jeg. Wow, så røg det ned på gulvet. Hvis vi tager her. Yes. Så. Okay, du får en arbejderkalder. Jamen, tak i lige måde, Lone. Så. Og der. Var det ikke det, jeg havde tænkt? Eller skal jeg have... Skal vi have et par græstotter? Ja. Yeah. Lad os det. Nå, altså nu skal jeg ikke bare have ryddet op på mit bord, men jeg skal også have ryddet op ned på gulvet, fordi alle de her små rester her,
Jeg har lige taget sådan en flyvetur. Hovedparten er godt nok her, men resten ligger på gulvet. Nå, sådan er det. Så tager vi lige dem her. Vi vil gerne have alle 3, hvis det kan lade sig gøre. Det kan det. Simpelthen for, at der er noget at tage af. Så. Yes. Okay. Men altså, jeg bliver snart væk på mig selv her. Det gør jeg godt nok. Sådan. Så kan jeg pakke mappen væk igen. Og lyner lige, så de ikke brænder ned i skraldespanden igen. Så. Jeg tror ikke, jeg bruger den der. Men jeg tager det her. Så nu kommer der noget rigtig pillearbejde. Men det bliver så godt, når det er færdigt. Der. Og jeg tager lige min stang her. Og jeg vil lige have den der også. Der. Og det der er så små stykker, jeg sætter ovenpå her, så sætter jeg simpelthen lim på den her. Og så bruger jeg sådan en pick-up tool. Man kan få dem i flere forskellige mærker og stilarter. Nu er det lige den her, jeg havde stående. Så. Og det overskydende lim væk. Au. Nu hænger den fast. Ja, det er da klart. Så. Den anden. Der. Jamen, man skal vel kun. Ja, det skal jeg vel. Det gør jeg. Jeg skulle bare lige blive enig med mig selv her om, hvor jeg klippet. Så. Og den der. Det er den i midten. Og den sidste. Tror jeg. Nej, jeg gør sådan der. Jeg skal heller ikke gøre det for besværligt for mig selv. Ja. Det er jeg nemlig rigtig god til. Og igen, kun på dem her. Og bare en lille prik, fordi det er rigeligt til det her. Så er det denne her. Og den sidste. Så. Og den skal simpelthen stå derinde. Så den sætter jeg lige fast. Der. Og den kommer derned, og så skal jeg så lige have min anden pincet til at holde med. Så jeg lidt nemmere kan ramme. Sådan. Nå. Okay. Og den løfter jeg lige lidt op i vandet her også. Sådan. Og så havde jeg faktisk tænkt, at den skulle være der. Så. Og hvor skal jeg have den her hen her? Så tror jeg, vi tager noget græs ind derhen. Ja, det bliver der. Og så tager jeg lige ved et andet sted, så jeg kan få lim dernede. Så. Der.
Så har jeg den sidste her. Jeg sætter lige nu. Jeg troede, jeg ville have noget ind her. Men det har jeg så besluttet mig for, at det vil jeg ikke. Så jeg sætter lige en klat til de her blomsterhoveder. Så de ikke stikker helt af her. Og så gør jeg lige igen, fordi jeg tænkte, hvis jeg lige kunne løfte en lille smule herover. Der, ja. Så. Ja, det bliver da fint. Den er jeg rigtig godt tilfreds med. Jeg fik ikke brugt det hele af det, jeg ville, men jeg er godt tilfreds. Så skal jeg bare have fundet en tekst. Og lige have gjort lidt ved den her, tror jeg. Men der skriver jeg så en hilsen på, og det får jeg altså ikke lige at se. Men der skriver jeg noget på. Ja. Er der nogen, der har noget at spørge om her på falderebet? Fordi så vil jeg da lige tænke over, hvad jeg skal have på af tekst, og så snart hoppe af igen. Fordi jeg skal også på arbejde. Vi se her. Jeg kigger lige mine tekster i mellemtiden her. Se. Det var ikke lige dem, og det var heller ikke lige dem, jeg havde i tankerne. Jeg har en ordentlig stak dejs liggende herhenne ved siden af mig, fordi at, jeg har jo været ved at ordne de kort der. Dagens stjerne. Ja, du er unik. Eller den der måske. Stort tillykke. Det tror jeg, det bliver. Jeg tror, det bliver stort tillykke. Upsi. Og det ser ikke ud til, at der er nogen, der har noget at spørge om. Og jeg skal nok lægge det her op, når det er lavet helt færdigt. Og taget billeder med, jeg når det først, når jeg kommer hjem fra arbejde. Fordi det var ikke så længe. Selv tak, Solbrit. Det var ikke så længe, før jeg skal afsted igen. Og ja, min mave, den knurrer. Men nu skal jeg vil lige se, om jeg ikke godt lige hurtigt kan nå for det her færdigt. Det var ikke længe, før det er færdigt. Skal jeg lige se her, fordi... Nej, der var noget bagpå. Jeg skal lige have et stykke hvidt karton her. Upsa. Her til den der. Så kan jeg køre lige de to igennem. Så. Den der. Og så tænker jeg tager oprydningen, når jeg kommer hjem igen. det trænger. Men sådan er det. Sådan er det. Stort tillykke. Ja. Yeah. Det bliver det. Sætter lige den her på, så det ikke smutter væk. Så.
så den her er simpelthen uundværlig til lige at holde med. Hold nu op. Så. Så den tror jeg altså, jeg vil have sat på pude. Der skal jeg ikke bruge det hele. Så. Kan du ikke? Nå, snakker jeg ikke højt nok, eller hvad? Birte? Det kan godt være, at jeg ikke gør det. Og det er også det, altså mikrofonen, den sidder jo lige lidt under en halv meter fra mig. Og når jeg så kigger nedad, så snakker jeg jo ned i måtten. Og mit kamera, det sidder jo deroppe. Så. Ej, vi skal også have en dot eller 4. Vi skal også have en dot. Vi skal også have en dot. Så skal vi selvfølgelig have dem her. Kaffedotter. Kaffedotter. Så. Og du kan godt høre mig helt fint, Marianne. Ja. Jeg tror, vi sætter herover også. Ja, og jeg sætter dem også i trekanter. Og det har simpelthen noget at gøre med, hvordan øjet opfanger det. Fordi når de sidder sådan, så ser øjnene det med det samme, har jeg ladet mig fortælle. Så det var simpelthen, det var kortet for i dag. Spændt på at se nogle af jer lave den. Det håber jeg da, I gerne vil. Og så vil jeg simpelthen takke af for i dag. Kan I have en knaldgod dag og en super fed weekend. Vi ses. Hej hej.